Hej og velkommen tilbage. I denne film, som vi nu skal til at vise jer her, der vil vi vise jer, hvordan man reparerer et lejer aludæk, hvor endeprofilen er blevet ødelagt. En af de ting, der vil være en fordel at have gjort, inden man starter på reparation af sådan nogle ting, som det vi vil vise jer her i dag, det er at gå ind på hjemmesiden ved de fabrikanter, som har fremstillet tingene, og download en manual for vedligeholdelse af tingene. Og i det tilfælde her er det jo lejer, som lige jeg har nævnt, og den har jeg jo selvfølgelig gennemlæst. Så jeg er 100% sikker på, hvad det er, jeg skal gøre, og i den står der jo også, hvilke type, i det tilfælde her, popnitter, der skal bruges, hvilke dimension de har. Og det vil jo selvfølgelig være en fordel, fordi at så bringer vi jo tilstanden tilbage til den oprindelige stand. Så i det tilfælde her, hvor endeprofilen og kløerne er blevet beskadiget, og det er sket ved, at en af vores kursister har tabt et dæk fra større højde ned på et underlag, hvor så at endeprofilen her er blevet trykket ind i selve profilerne her på dækket. Og jeg vil starte med at bore de 4 popnitter ud, der holder endeprofilen, og vise jer, hvordan vi monterer en ny. Vi har nu afmonteret vores endeprofil, og vi kan se skaden her, hvordan ved tab af dækket, at kloen den er trykket ind, således at den ikke kan placeres ordentligt og korrekt i U-profilerne mere. Så vi vil skifte den her nu, og det man skal sørge for, når man placerer den nye del, det er jo, at den bliver placeret rigtigt. Og det er jo noget, vi har undersøgt med vores montagevejledning for vedligeholdelse. Og den skal sidde sådan, som den er placeret her. Vi tager så vores popnitter og indsætter det. Tager vores popnittetang. Og i det tilfælde her er det jo en af de kraftige, vi benytter. Således så har vi tilendebragt den reparation, så dækket kan komme tilbage igen, hvor det hører til, nemlig ude i stilladserne. Tak for den her gang, og på gensyn.